Det næste til at ramme brystkassen, i hvert fald så hårdt som muligt, bliver armbøjninger med de her gutter her. Og det gode ved dem her, det er, at du kan komme dybere ned, når du strækker musklen ud. Du kan få den, altså du kan jo komme helt ned, og se om jeg kan vise det. Helt derned. Det er bare, det er super hårdt. Så det jeg anbefaler, det er at du tager dine to af dem her, selvom hvis du laver normal armbøjning, lige kom lidt længere fra hinanden. Jeg kan lige prøve at vise. Det er fandme svært at vise. Sådan så de er lige et stykke fra hinanden. Fordi det gør nemlig så, at vi kan holde fat i den ene, som vi normalt vil gøre, og så den anden på jorden, som en normal armbøjning. Når du så kommer ned til normal armbøjning med den hånd, der bare er på jorden, så bliver den anden naturligt strukket meget mere ud. Som gør, at du får den der dybe, stretch, som simpelthen bare gør, at musklen bliver mere aktiveret derude. Det betyder jo så, at det man gør på den ene side, gør man på den anden side. Så man kan sige, ja, 12 styk, 6 og 6. Kør det 2 eller 3 gange, fordi de er nogle hårde nogle af dem her. Du kan sige 6 på den ene side, bare 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 på den anden side, 1, 2, 3, 4, eller du kan køre 1, 1, 2, 2. Igen, det kommer an på, hvad du helst vil. Men så er det simpelthen et spørgsmål om, at du en arm på jorden, anden arm fat, op, normal armbøjning, ned, op, og så flytter man, og så kommer du ned, op. Og det gør, det er hårdt, det er bare, at du får en meget dybere stretch i den tid, hvor du bruger den her. Men det gælder om at komme helt ned, som du tager en normal armbøjning. Brystkassen skal næsten ned og røre jorden. Og igen, det samme, det er et spørgsmål om, at det er ned, hold den kontrolleret op. Og så igen, man kan godt holde den lidt derop, for lige at få den der rigtige, at man virkelig kan mærke sine muskler. Det træner jo selvfølgelig også din triceps og din skulder, men det er primært nu, hvor vi gør det på den her måde her, at så kommer du meget dybere på den ene side, som gør, at du får meget dybere stretch. Så igen, ja, 2-3 sæt af dem her, 6 på hver side. Skide godt. De er fucking hårde. Det var glæde til.